Hej. I dag vil jeg gerne sætte hår på min veninde, og vi skal bruge en børst, en elastik, og hvis man vil, så kan man bruge spænder eller hårnål. Og vi bruger 2 hårnål i dag. Så lidt det. Vi starter med at røre det igennem. Så kigger personen op, hvis det behøves. Men det gør den lige her. Og så kigger den. Man må selv bestemme, om man sætter en høj hestehale eller en lille hestehale. Jeg sætter en høj. Så ser man bare sin hestehale. Det er lige meget, om den sidder højt op eller langt nede. Jeg sætter den højt op. Det har du sagt. Ja. Så. Okay. Det her det lykkes ikke, så jeg bruger 2 elastikker. Så sætter man 2 elastikker i, hvis det behøves. Du kan også bare nøjes med 1. Men jeg bruger 2. Så får vi lige vendt med siden til. Så har hun sådan en hestehale her. Så drejer vi den rundt om elastikken. Og sætter den anden elastik i. Så er det tid til hårnålene. Så tager vi det hår, der hænger måske ned foran hovedet, hvis du har pandehår. Så kan du bare sætte det over i siden. Men nu har hun ikke lige pandehår. Så tager vi de 2 pandehår. Spænder hedder de faktisk. Spænder. Okay. Så ser det sådan her ud. Forfra. Side. Bagfra. På den anden side. Og forfra. Mig. Og det var og jeg er ikke egoist. Ikke ligesom mig. Ja. Det blev så rigtig flot. Men vi skal lige prøve at se det bagfra igen. På en anden måde. Prøv at kigge op. Kig op. Se. Flot, ikke? Det er rigtig flot. Og det var så det, vi havde til jer. Håber, I kan bruge det. KH, de smukke.